Der er kommet hele to Onimusha-spil i løbet af sommeren. Det ene af dem er godt, og det er ikke det her. Blade Warriors er en slags Super Smash Bros. Melee, bare med dæmoner og skarpe svær. Og det er tydeligt, at det er en slags multiplayer-spil, for der er power-ups og generelt galskab i hele skærmbilledet hele tiden. Men er det virkelig det, vi vil have fra Onimusha-serien? Blade Warriors finder sted over en række varierede arenaer med flere forskellige niveauer, så du ser spillet fra et todimensionelt perspektiv, men du kan altså bevæge dig frem eller tilbage i billedet. Derover kan du styre alle karaktererne fra serien, såvel good guys som bad guys. Onimusha-serien har et par stærke hovedpersoner, f.eks. Samanosuke og Jubei, men resten af persongalleriet er bare ikke interessante nok til et spil af den her type. Man spiller Onimusha for at opleve en god historie. Når man tager historieforløbet væk, er det knap så spændende. Det er da morsomt nok at få lov til at kontrollere mange af skurkene, men disse dybt seriøse karakterer virker totalt malplaceret i denne spilform. De har hver 10 missioner og hver deres lille rute gennem spillet med forskellige konfrontationer og opgaver. Der er ikke nogen historie, du føres bare fra bane til bane, som regel med besked på at udslette alt, hvad der bevæger sig. Og det er ikke nær så sjovt, som det lyder, på trods af at Capcom har gjort sig store anstrengelser for at gøre det rigtig spændende for os. Det at skulle indsamle sjæle bliver hurtigt en meget frustrerende oplevelse, da du er meget sårbar, mens du gør det, og fjenderne har intet problem med at stikke dig i ryggen. Blade Warriors er en fuldstændig unødvendig udgivelse, især med den overfede storebror Onimusha 3 allerede på hylderne nu. Det er en sjov idé, som er baseret på det forkerte spil, og det ender med at være en bitter cocktail, der ikke vil tilfredsstille nogen som helst.